Hej, jeg vil fortælle lidt om en ny måde at måle spredningen på, såkaldt interkvartil afstanden, forkortet IRQ. Det tager udgangspunkt i medianen. Hvis I kan huske den forrige video omkring medianen, så fandt man jo typisk medianen her ved at tage den midterste værdi på den midterste enhed, altså respondent. Her er det 5 respondenter. Det midterste her, 1, 2, 3, har værdien 1. Det vil sige medianen, eller Q2, som også kalder det, kvartil 2, det er lige med 1. Så skal vi have udregnet det, der hedder Q1, altså kvartil 1, og Q3, altså kvartil 3. Og hvis vi siger, at medianen det var kvartil 2, så en median det er jo den enhed, hvor der er 50% til den ene side og 50% til den anden side. Kvartil 1, det er så medianen af den første 50%. Det vil sige, de her to, der er her, midt imellem dem er Q1. Det vil sige 0,1 eller 0,5. Kvartil 3 ligger til højre fra medianen. Det vil sige, medianen har jo 50% af respondenter til den ene side og 50% til den anden side. Og Q3 er så medianen af de 50%, der ligger til højre, altså de her to. Så det er det tal, der er midt imellem 2 og 11. Og medianen mellem de her to her, det er 6,5. Altså punktet lige midt imellem de to her. Så det er en forklaring på, hvad er de her, medianen, kvartil 1 og kvartil 2. Og det vil så sige, IRQ, det er lige med Q3, altså 6,5, minus Q1, som er 0,5. Det er 6. Det vil altså sige, at afstanden mellem kvartil 1 her og kvartil 2, der var her, den er på 6. Så man kan så sige, at medianen i den her undersøgelse, hvor vi spurgte, hvor mange der har været udsat for en arbejdsulykke, det er 1. Det vil sige, altså en central tendens, det typiske antal arbejdsulykker, du kan forvente at være i, det er omkring 1. Men hvis du vil kigge lidt på spredning, altså hvor forskellige har folk været i en arbejdsulykke, så er spredningen, eller IRQ'en, på 6. Altså der er en vis spredning, kan man sige. Man kan sige, at 50% af respondenterne ligger inden for den her IRQ. Det er ret let at udregne IRQ'en og kvartilerne i det eksempel, vi havde før med meget få respondenter. Her har vi et andet datasæt, der handler om, hvor mange anmeldte tyverier og indbrud per 1000 indbyggere, der har været i landets kommuner i 2013. Her kan I se, der er forskellige alle landets kommuner, og her kan I se antallet af tyverier og indbrud, der bliver anmeldt. Og der kan I se, der er forskel på den. For eksempel i Rødovre Kommune er der 70 anmeldte tyverier anmeldte tyverier eller indbrud i 2013, hvorimod, hvis man kigger på Egedal Kommune, så er det næsten halvdelen, 38,7 anmeldte tyverier og indbrud i 2013. Nu vil jeg gerne finde ud af, hvad sådan det typiske antal indbrud er i en dansk kommune, og jeg kan også godt tænke mig at få et tal på, hvor stor en spredning der egentlig er i antallet af
tyverier og indbrud. Så derfor skal vi bruge medianen, også det man kalder Q2. Medianen er lige med, og så skulle man median, klikker på den, vælger sit dataområde. Bum. Ja, medianen det var 46,35. Så skal vi finde første kvartil. Og det kan vi også gøre nemt via Excel. Er lige med, og kvartil, dobbeltklikker og vælger vores dataområde. Yes. Så går vi herop, og så ser vi, at det skal være et semikolon, og det vil have det her første kvartil. Dobbeltklikker på det, og afslutter parentes, trykker Enter, og lad os se, Q1 det er 36,775. Så vil vi finde Q3, og det er lige med, som igen, dobbeltklikker, vælger dataområde, går herop, semikolon, og det var tredje kvartil, vi skal have. Bum. Og tredje kvartil er 56,575. Så det vil sige, at vi har en median på 46,35, Q1 på 36,775, Q3 på 56,575. Det vil sige, at vi har en IRQ på, der er lige med, vi trykker lige med, og det var Q3, så jeg markerer det her felt, trykker på minus, Q1, det var det her felt, og trykker på Enter. Sådan. Så det vil sige, her har vi altså en indikation på, at medianen, altså en central tendens i antallet af tyverier og indbrud per 1000 indbyggere i Danmark, det er 46,35, og man kan indikere en spredning, altså hvor meget forskel er der på kommunerne inden for Q1 til Q3. Der er en spredning på cirka 19,8, altså cirka 20 indbrud per 1000 indbyggere. Så det er lidt omkring, hvor meget forskel der er på kommunerne, og hvad der er sådan typisk tal for antallet af indbrud og tyverier i en kommune. Det var lidt om spredning ved IRQ. Det tager udgangspunkt i medianen, og det viser lidt, hvordan man udregner det ved at bruge af Excel.